Jeg ved ikke, om jeg er glad for, at det her bliver dokumenteret. At jeg er god til at være drag. Altså, som i folk, der tænker, Alex har øvet sig derhjemme. Det har jeg ikke. Nogle er bare born natural, jo. Jeg er born natural. Øjnene, vi skal lige finde øjnene på til dig. Jeg er ikke så se. Det her, det bliver så interessant. Jeg har masser af inspiration til at blive en rigtig drag. Det her bliver... Eyelash. Ja, så mit eget dragnavn, det er Roxy Tyrone. Roxy Tyrone. Ja. Det er, det er en blanding af 3 ting. Det er mit barndomsskade, og så tog jeg så starten af det, som er Tyra. Det var sådan lidt Tyra Banks. Tyra Banks, ja. Og synes jeg Tyra Way, det lød sådan lidt kinesisk, sådan Tyra Way-agtigt. Ja. Og så blandede jeg det med Rune, som er mit drenge mellemnavn. Ja. Og det betyder hemmelighed og sådan lidt. Sådan, det var sjovt, det er jo lidt en hemmelighed. Og så tog jeg Roxy, fordi det var sådan lidt, det lød fedt, og noget man kunne huske. Så. Alexis Sexes. Ja, hvad synes du om det? Og sådan noget tørt, ja. Eller noget pudder og noget her. Jeg gør det først, så kan du gøre det bagefter. Ja. Så gør man sådan her. Gang skæg der. Ja. Nå, vil du have en hårnål? Det var det, jeg tænkte. Så tager man sådan en her. Og så trykker man sådan opad. Der? Ja, længere ind. Yes. Og lidt længere ind af. Yes. Perfekt. Det skal være ret tyk, så det er, du kan mærke, at den går ovenpå. Du har lavet det her og du har været medlem af VID siden august. Very Important Divas. Ja. Hvad er det, der driver dig? Hvad er det? Jeg synes, det er sjovt. Ja. Jeg kan godt lide at underholde folk og komme til at grine og sådan noget. Ja. Det er underholdnings. Ja. Altså virkelig underholdningsorienteret. Præcis. Og stadigvæk også det med at være flot. Altså have den der gode balance. Så det er en blanding af det skønne og det sjove. Okay. Vi sætter en sang på, så lipsynker man til den, altså man mimer, og så løber man sig ind i røven, så lidt koreografi og sådan. Det er sådan, vi gør. Fordi hun tænker sådan noget med energy or what you do to me, så står jeg med en dildo. Sådan vibrationen, energy or what you do to me. Your rhythm runs right through me, you're my destiny. Det synes jeg var mega sjovt. Vi plejer at sige sådan, far from good, og good from far. Jeg begynder at se skæg og det. Men på afsnit, der ser vi alle godt ud. Hvad siger dine forældre til den her, lad os bare sige alternativ livsstil? Hvad siger de til det? De synes, det er ret nice. De synes, det var lidt underligt i starten og sådan, men de har det helt fint med det nu. Og min mor var hæt på mig, da jeg stod på rådspladsen. Det var dejligt. Fantastisk. Hvad med din far? Nu nævner du din mor som støtter, men hvad med din far? Men han støtter det også. Fantastisk. Jeg snakker mere med min mor om det, min far, men jeg tror det, fordi det er sådan mere naturligt på hende. Ja, sådan, ja, jeg kan ikke sige, far, jeg har lige købt nogle stiletter, nogle nye stiletter, sådan, wow. Og han var sådan, ja, fedt, hvorfor nogen købte det? Du ved, det kan jeg altså. Det er den smukke trans, vi skal lave. Ja, den smukke drag. Den smukke drag, eller tror jeg. Hvor er det svært. Trans, det er jo sådan lidt, det er den der, man altid siger, du ligner en trans, fordi man er ikke særlig meget klædt ud. Ja. Så siger man, du ligner en trans. Ja. Eller det er meget sådan, jeg vil lige nogen, der gør lidt mere ud af det. Det er forskel. Altså, I gør, livsstilen og kostyme. Netop, ikke? Ja. Og så siger jeg til min mor sådan, mor, jeg tænker på at tage til Thailand i sommerferien. Så siger hun sådan, det gør du bare ikke. Så jeg sådan, hvad? Og så sådan, ja, du skal ikke derned af lave patter og alt muligt. Hvad tror du? Beat that fucking face. Jeg skal føle mig pudret over det hele. Jeg må ikke føle mig fugtig i ansigtet. Altså som i... Nej, bare lige nu der har du sådan, du skal bløde den indad, så gør den med sko. Der, yes, you got it. Sådan. Og så det er svært, fordi at den er så tyk, som den er. Du kommer fra Esbjerg? Ja.
Hvad vil Esbjerg sige til Roxy? Altså, jeg har ikke været drag i Esbjerg endnu. Jeg synes ikke ligesom, det er ikke lige det sted at gøre det. Okay. Plus man skal også have nogen at gøre det sammen med. Så det er ikke fordi, jeg kender nogen drag i Esbjerg. Ser det her rigtigt ud? Ja. Bare pas på, man kan dreje dig på brynene, men det er helt rigtigt. Okay. Kæft, man, hver gang jeg kigger på dig, så kigger jeg på mig selv og tænker, oh my god, who's the drag queen? Altså. Ej, undskyld, bliver meget. Ja. Hvis man kan få den op, mand. Du kunne det bare. Nu kan du se, at du begynder at glemme det rigtige drag. Det er mørkblå. Det er nu dragon kommer frem. Ja, nu skal jeg bare lige... Ej, hvor er det vildt. Så er det dig. Kæft, hvor ser det godt ud. Og bare smør det ud, som om det var maling. Det er lidt svært. Man kan tydeligt se, når du tager den på, at du går i karakter. Kan man? Ja. Hvorfor? Fordi kropssprog, når du tog den på, så går du fra pose, og så går du ned. Så gør Men det er den der naturlige overgang, altså, og det er fandme sjovt. Fedt. Jamen, jeg tænker ikke over nogle gange. It's kind of sexy. I can live with that. Så er jeg ved at tage dem her ud til dig. Jeg er rigtig skubber med æggene op og dilleren bagud, men du kan bare skubbe dilleren bagud. Ja. Hold vejret. Og du har ikke engang skubbet æggene op. Når de er skubbet op, og dilleren bagud, og så sætter du ned, så det er sådan en, der giver dig sådan en knytter. Eller 40 smøl, for du vil kunne sparke dig i klunkerne. Så føles det. Trust me.